Og i hvert fald, som sagt, hvis I vil have flere RP-videoer, smid like på videoen, skriv en kommentar med det. Og kan vi ramme måske 2500 likes på den video her, og få en RP-video mere, så skal jeg nok sørge for at få lavet noget mere. I hvert fald, nyd videoen. Jeg skal lige snakke med kørelæren, der står heroppe. Undskyld for, at jeg går op på kateteret, men jeg har lidt problemer med knæet. Ja, det går sgu ikke der. Så går du bare lige helt op til ham her. Så kan du lige snakke med ham. Teori og praksis er en vigtig del af introduktionen. Den er, at det er helt basalt, du skal. Du modtager vigtige informationer begge prøver, som gør en væsentlig. Sæt det ned. Skal man synes, at jeg fucking kører kort? Alle bilister får problemer til at overholde alle færdsregler for at passe på sig selv, og andre ved ikke at overholde færdsregler, men så er falsket herfra. Så er hønsen anskyld at give plads til udøvningsskyld, så er færdsregler far til andre bilister, for ikke engang bliver ansigt som motorvejle. Teoriprøven, let's go! Det er problemet, at hånden er ansvarlig for, at vi ikke kan køre hurtigere end indkøbet på skilten, og svinge farten med utrafikeret. Så det er bare ligesom helt normalt, helt normalt danske regler, eller hvad? Trafik med motorvejle generelt hurtigt normalt trafik. Fuck, der er en, der sad og skrev alt det her. Jeg kan tage klokken 18:06. Ja, okay. Okay. Fuck nogle regler, mand. Oh, var det dem? Ja, det var bare der ligesom, hvad hedder det? Det er fandme skole, eller hvad fanden er det? Så skal du starte det. Det her, det er ligesom hele religion der. Du kører på motorvej, hvor fra grænsen 110, det er mest, at du kører med 110. Hvad hester skal du køre? Hvad skal du gøre, når du passerer en medkørende bilist? Medkørende? Forlad vejen. Nå, lad en vej med næste gang, kører sådan. Hvad skal du gøre, når du passerer en medkørende? Fuck er en medkørende? Hvad skal du hjælpe? Meget skal promille være over, før det er lovligt. Hvor meget skal promillen være over, før det er lovligt? Ulovligt? Nå. Du skal holde ind og stoppe, når der kommer en udrykningsfærd, når du har travlt eller noget sådan noget. Du er i en skolezone. Hvad mindre du er i en skolezone? Du holder et vejkryds. Fem normalt spørgsmål der. Kører motorvej og fartgrænsen 110 meter, så fint kører med. Hvad hester skal du køre? Hvad? Er de mærkelige? Hvad bestod du? Før du skifter bane, skal du kigge i din sidespejl. Ja. Mester, er du... kan du svare? Jeg tror, jeg er dumpet køreprøven. De spørgsmål er lidt anderledes, end der, hvor jeg kommer fra. Mester, prøv da, hvis der du lige kan hoppe ud og ind af byen, fordi når der du tager sådan teoriprøven igen, når du er dumpet, så er den lidt fucked up. Så du skal lige... Så forlader jeg lige byen engang. Ja, så kan du bare komme tilbage lige om tos. Lige. Fuck, det er rykket, mand. Hvor langt skal jeg ud? Skal jeg lukke spillet, eller hvad? Nu crasher det. Hvad fuck? Den crasher hver gang, mand. Altså, ja. Nu vil jeg sige, at de spørgsmål er, at de var godt nok dårligere formuleret, end jeg ved ikke hvad. Lortespil. Find en kørelærer, så behøver du ikke det der. Guys, jeg har fået engang til den her server her, og så er jeg ansøgt på No Life. Så jeg spiller på den her, indtil jeg kommer ind på No Life. Man skal spille Nightlife. Jeg kommer ind i dag. Hvis du fejrer med nice, hvis du kan ikke det forvirrende enten, så er det spillet, der bugger, eller så er det mig, der gør noget forkert, åbenbart. Hvad er der galt i at lukke spillet, hvis spillet det bugger? Jeg fik at vide, at jeg skulle lave en genstart. Men bare, man ikke skal logge ud for en anden, man kan gå lidt væk. Nå. Mister. Ja, hvad så? Der er kommet sådan en dejlig kørelærer her til dig. Hej mester. Hvad? Jeg vil gerne... Kører godt. Jeg vil gerne tage et kørekort. Er det muligt her? I hvert fald. Oh. Så har jeg lige nogle spørgsmål til at starte med, inden da vi begynder på en kørebrød. Ja, selvfølgelig. Så det er ikke så langt, det er bare lige noget kort ned, så ved jeg, hvor meget må du køre i midtbyen? Jeg må køre 50 km i time. Right. Hvad med på motorvejen? Der må køre 110. Yes. Hvad hvis der kommer et udrykningskøretøj bag dig, mens du kører på vejen? Så skal jeg forsøge så vidt muligt at rykke ind til siden, så de kan komme forbi. Mm-hmm. Hvad hvis der er sådan en skilt, der siger stop der, hvor du kører? Hvad så? Så skal jeg holde ind til jeg ser, at der er fri i bane. Hvad hvis der er noget vejarbejde, hvad så? Så skal jeg huske at sænke hastigheden, mens jeg kører forbi. Hvor meget må du køre på sådan en landevej, når du ikke er en byzone? 80 km i time. Har du noget vigepligt? Hvorhenne? Hvis du kører på en vej, og hvis du kører på en vej, så er der en vej mere til venstre, så kommer der en bil ud på den side. Okay. Nej, så mener jeg ikke, at jeg har vigepligt, nej. Hvad med ved et fodgængerfelt? Der har jeg selvfølgelig vigepligt, hvis der er nogen, der skal over vejen. Yes. Hvad så med, hvis der er sådan et skilt, hvor der er en livet pil, men så er der også en pil, der connecter til den livet pil. Hvad er det? Altså i det kryds, eller hvad? Nej, ved sådan en motorvej for eksempel. Hvad siger du, en livet pil? Ja, det er sådan, det går fra to vejbaner til en vejbane. Nå, det er en sammenflætning, ja. Lige præcis. Jeg tænker, det er fint for nu. Så hvis det er, vi skal lige ud, og så skal vi lige tage en køreprøve, hvor du prøver at køre, og så vurderer jeg det derudfra. Det kan vi godt. Du skal bare følge med. Jeg følger med. Hvad er du spændt?
Ja, jeg er lidt nervøs. Kommunen tog mit kort 3 gange, da jeg boede på Lolland. 3 gange? Det er fandme mange gange. Ja, men jeg fik det tilbage, fordi det var nødvendigt for, at jeg kunne komme på arbejde. Hvad tror du, det ville hjælpe, hvis jeg sidder ved siden af dig og giver dig støtte? Undskyld mig, herr kørelærer. Jeg fik ikke lige dit navn. Eller nu, mester, kan du ikke lige gå væk? Du hedder hvad? Nå, beklædt, de gør. Beklædt. Hvad? Hedder du Noah, eller hvad sagde du? Ja, det gør. Okay. Jeg må min kamera sidde på bagsædet. Se, nu skal du køre i en stor bil, så er det ikke dig, der går i stykker, hvis du kører galt. Det er rigtigt, men nu kører jeg ikke forhåbentlig galt. Nej. Så husker vi lige sikkerhedsselen. Ja, selvfølgelig. Okay. Hvad? Nå, men som regel, når jeg tager nogen ud at køre, så har du maks 3 fejl, du må lave. Og hvor du ellers lige vil køre hen, det bestemmer du ellers sådan set selv. Du skal bare ud på noget motorvej og noget by også. Så er det fint. Okay, jeg har ikke lige kørt den her bil før. Er der noget bestemt med blinklysene, eller noget, jeg bør vide? Nej, det helt skulle virke at være fint på den. Okay, super. Skal man, det der med blinklysene der, altså, er det bare, skal man bare køre normalt, ligesom GTA, eller er der flere controls? Bare køre normalt, okay. Hvad er dig i den blå bil? Fuck. Han er sgu da relativt nederen. Virker blink ikke, eller hvad? Hold øje med fart, okay. Så er det en fartpilot. Så fartpilot på, hvad gør det? Hvordan gør man det? Caps. Så du skal lige passe en lille smule på farten. Det var tab. Hvordan gør man? K. K virker ikke. Jeg tror, jeg sæt. Hvad sker der? Skal ikke noget? Altså, holder den så bare farten, eller hvad? Undskyld mig, herr kørelærer, men er der en måde? Fordi jeg har lidt problemer med foden. Er der en måde, man kan sætte fartpilot på? Jamen, der sidder sådan en knap, hvor der er sådan en lille, hvor der står et sæt på. Ja, og hvordan fungerer den? Jamen, den fungerer sådan, så hvis du kører 50, og du trykker på den, så holder den farten på 50, indtil du bremser. Okay, smart. Men der er ikke nogen måde, så jeg kan sætte en max hastighed på bilen? Jo. Ikke sådan, det ved. Er det ikke sådan en knap, der opdager kapslok, eller? Jeg kan ikke huske, om den stadig virker i bilen. Virker det ikke i bilen, måske? Prøv lige at trykke. Kunne du ikke prøve at dreje til højre hernede, så vi lige kommer væk fra den blå bil der? Jo, det skal jeg nok sørge for. Man kan ikke blink. Pisse sådan en blink, de virker ikke. Jeg blinker lidt med munden. Det er sådan svært i alle, jeg siger, jeg er lidt nemmere. Så hvis jeg bare lige hurtigt kunne dreje til højre heroppe, så kan vi lige komme ud på noget motorvej nemlig også. Ja, selvfølgelig. Kan det passe, at blinklysene ikke virker på den her bil? Jo, er det ikke piltasterne? Jo, der skulle gerne være en piltast på hver side af rattet. Det virker ikke. Yeah, boy. Jeg kan ikke rigtig få det til at virke. Har du trykket på H? Sådan der. Så prøv at blink nu, om det ser, om det virker. Det ser ikke ud til at virke. Arrow. Jeg forstår ingenting. Fuck, der er rødt længe, mand. Hvad? Virkede de der blinklys ikke, eller hvad? Nej, det ser ikke sådan ud. Det er fordi, jeg har en kørelærer med lige nu, jo. Hvad, Lars? Hvad er din livret? Det er dus, poloren har. Den får jeg tit herhjemme. Tryk V 2 gange. Det står der ikke helt på. Det er, når man får en dejlig dobbelthage. Ja, hvis man spiser for mange af dem, så kan det godt være, at man tager lidt på. Du rammer alle røde lys. Jamen, det er så dumt, det her.
Ah. Lars? Jeg kan ikke engang se lyset herfra. Ja, hvad så? Kan du egentlig godt lide at købe scooter? Det er ikke noget, jeg har faret mig. Du er til venstre hernede. Nå, men hvis du skulle lære det, så skulle du tage den til den der by, der hedder Langholt. Der skal jeg nok lære dig at købe scooter. Så er rødt lys der. Der er der mange marker ude. Du kan tage den til venstre hernede, altså på motorvejen hjemme lidt. Jeg har lidt med det med højre og venstre. Undskyld. Det er helt fint. Godt som langt. Vel, Lars, hvor gammel er du egentlig? Jeg er 45 år gammel. 45? Ja, så præcis. Så er du sgu da sådan en unge kale. Ja, jeg holder mig godt, vil jeg sige. Jeg er 48. Så er vi næsten fra samme årgang. Ja, det er sgu lige før. Vi må også måske ind på byen på SDK. Ja, det er normalt at køre på, den er kortere end det her. Du bare drejer op næste gang, du kan. Modtaget. Og så sætter jeg lige nogle koordinater tilbage til køresolen, og så kører jeg bare efter dem. Det er bare i orden. Fuck, det er for langsomt det her, mand. Nej. Der er helt løb. Hvad laver han, mand? Jeg vil lige spørge, om han er okay. Er du okay? Hvad er det, der har havn? Er du okay? Ja, det er okay, der var til ude af sådan her. Fuld. Reparation af bil. Kører det du ikke over for rødt? Nej. Den kørte også, hvis det er den forkerte vejbane. Mix. Okay, jeg kørte jo lidt faktisk. Jo, det kan jeg faktisk godt se. Hvor meget skal jeg have for reparation? Synes... Hvad har du ikke tænkt på? Skal jeg ikke tænke på det? Hvorfor ikke? Nej, jeg skulle bare sikre mig, at du er okay i den lille bil der. Ja, det er lille bil. Ja, det er bil. Ja, det er faktisk ikke noget. Altså, jeg tror, hvis der var mere fart på os... Så er det nok ikke også, der er gået i stykker, så er det sgu nok dig. Jeg er meget robust. Ja, det siger du jo. Men når det kommer til stykket, så knækker du lige så meget som en tandstik. Skal jeg tage det som et trussel, eller hvad? Net for mig. Nej. Jeg har fået det i vand. Hvad? Det her knækker ligesom en tandstik. Går det her ud over min køreprøve? Nej, det er ikke din skyld. Det er min skyld. Du må faktisk ikke være undskyld. Så kører du over dig. Mit skyld. Hvor skyld for det i vand? Jeg forstår næsten ingenting af det. Du siger, du svensk, eller hvad? Jeg er ikke dansk, ja. Du snakker bare meget utidigt, utydigt. Utydeligt. Nej, okay, så snakker jeg bare lidt langsomt. Okay, så let at forstå. Ja, det må du undskylde. Tusind tak. Skal vi have videre med køreprøven? Vi har ringet til en mekaniker. Så vi kan lige have ringet til en mekaniker. Okay. Lars, jeg håber ikke, du er bange for at gå i bilen, så det lige skidte dig. Nej, det er bare i orden. Jeg er vant til det der, hvor jeg kommer fra på Lolland. Der er ikke så mange veje, så man kører lidt offroad. Offroad? Ja. Hallo. Kører som gud, ja, ikke? Wow! Han kører savsus med hurtigt. Ja, det gør han. Har du begyndt at respektere fra hvem? Nej, men du gav det bare lige en chance. For jeg fik mulighed for John at sove her. Chupapi moñaño. Fuck. Hold kæft, mand. Hvad, Lars? Jeg synes sgu, du kører udmærket. Tusind tak. Jeg forstår heller ikke, hvorfor jeg ikke havde mit kørekort med. Nej, det gør jeg sgu heller ikke egentlig. Altså, hvad du sagde, så troede jeg, at du kunne gøre meget værre. Det er jeg ked af, du troede. Ah nej, gør sgu ikke noget. Du skal ikke være ked af det. Hvad beskæftiger du dig egentlig med til hverdag? Mig eller hvad? Ja. Jamen altså... Jeg er jo kontanthjælpsmodtager. Nå, det har jeg også været. Jeg har været på 40 års tidspension i de sidste mange år. Jamen, det er også sådan...
i gang med at forsøge at komme. Der er lige nogle regler og nogle ansøgninger, der skal sendes. Ja, det er selvfølgelig klart. Der går nok mange røde lys her på vores køgebane i dag. Der blev sgu godt. Det var meget heldigt. Ja. Så sygt underholdt, Jax. Tak for det. Men Lars, hvad gik du så lavet før det var, at du sådan kom på førtidspension? Der var jeg IT-leder hos en lokal virksomhed på Lolland. Gik egentlig meget godt ind til det var, at folk de synes, jeg begyndte at blive for nærtagende og sådan noget. Nå ja, det kan jo ske for selv den bedste. Ja, for de synes, mine sociale kompetencer, de godt kan svinge lidt. Ja, men gør det ikke være så det engang, mand. Hvor sådan en dag? Det kunne også ske. Det er meget underholdende det her. Hvordan ser det ud med køreprøven indtil videre, og mester og no kørelærer? Men altså, det ser ud som om, at der er i hvert fald lige en fejl eller to, desværre. Ja, det bemærkede jeg også godt selv. Jeg så godt, der var nogle upser undervejs. Ja, men lad os tage den på køreskolen, så tager vi lige en lille snak derinde. Ja, selvfølgelig. Hvorfor snakker du lige sådan? Fordi min karakter den er sådan. Prøv at tæppe, men jeg får kørekortet. I fejl to, det er forstået. Men det gik sgu da meget godt. Ja, jeg synes også, det gik glimrende. Jeg tror sgu, du har forstået. Nå, lad os høre, hvad han snakker om det. Tak for at køre godt nu, så kører jeg altså også suicide. Protem, chat, hold it. Undskyld, jeg går så langt, som jeg har lidt stive ben efter at holde på koblingen så længe. Hvis du bare følger med hen. Selvfølgelig. Hvad til plads der? Jeg har lidt problemer med benene, så er det i orden, jeg står op. I det orden. Hvordan synes du selv, det gik? Det gik udmærket. Jeg havde lidt problemer med lige at finde ud af, hvordan bilen fungerede. Normalt på Lolland, der har vi ikke automatgear, og de kører ikke. De bruger diesel alle sammen. Så det er lidt anderledes at bruge sådan store, flotte biler, som du har. Men jeg synes, det er rigtig ganske udmærket, så det er, ja. Jeg er godt tilfreds. Der var lige på fejl, men det er det, der sker, når man er ny her i området. Ja, jeg vil i hvert fald give dig to fejl ud af de tre, du må få. Så det, hvad betyder det? Ja, det betyder, at du har bestået. Det er jeg glad for. Så skal der også fest. Efter du havde de to fejl, så skal jeg også lige informere dig om, at du skal lige huske at passe lidt mere på de røde lys. Der var lige et, du røg over. Der var heldigvis ikke nogen biler. Jamen, det beklager jeg meget. Og så skal farten lige en tand eller to ned. Ja, som sagt, jeg har lidt diskokollaps i højre ben, så det klør lidt nogle gange for meget, og så ja, det, jeg trykker lidt for meget på speederen med en fejl. Men jeg skal prøve at bruge farpilot mere i tiden. Fremtiden, ja. Super. Men jeg skal i hvert fald lige, jeg skal bruge noget kommunenummer for at give dig et kørekort. Noget fra kommunen, eller hvad siger du? Et kommunenummer. De sidste fem af dit CPR-nummer. Nå, mit CPR-nummer, jamen det finder jeg lige. Hvordan er det, man finder det, chat? F9. Okay, de sidste fem er 27091. 27 hvad? 091. Sådan der, så giver jeg dig lige en gang. Så får du det her. Hvordan tager jeg imod det? Jeg har lidt problemer med navn, hvordan tager jeg imod det? Sådan der. Tak for det. Så har du i hvert fald køber nu, så vil jeg sige tillykke med det. Tusind tak, og tusind tak for at være sådan en venlig vejleder. Det vil jeg gøre. Tillykke, Lars. Så må du først gå det. I lige imod. Lars, skal vi sådan noget have en bil til dig, eller hvad? Ja, jeg skal have... Ja, det skal jeg, ja. Jeg tror aldrig, jeg fik fat i dit navn. Hvad hedder du? Jeg hedder Martin. Og Martin, godt at møde dig. Tusind tak for hjælpen i dag. Jeg tror ikke, jeg vil kunne finde ud af det i storebyen uden dig. Nej, altså man skal hjælpe, hvor man kan. Hold det. Den er bil, skal være. Den er noget for dig. Man kan ja, da ikke bare tage en bil, kan man det? Hvad? Er det din bil det her, eller hvordan? Ja, det er min bil. Okay, godt nok. Fordi jeg har det lidt med at stjæle. Det får jeg problemer med kommunen med. Jamen, der var... Ja. Men du har forstået, at det er sådan... Når jeg kører bil, så er det rødt, der kører. Og når du kører bil, så er det grønt, der kører. Jamen, jeg kommer også fra Lolland, så vi har lidt andre regler der, tror jeg. Hvor jeg ved, hvor du kommer fra. Jamen altså... Jo, jeg kommer dernede af, men ikke helt nej. Nej, okay. Jeg hørte, de skal køre lidt andet over i Jylland. Ja, yeah. Jeg bor jo selvfølgelig også i Jylland.
Nå, men så er det nok derfor. Der kører man sgu lidt, som man har lyst til. Ja, jeg ved ikke helt, hvor Lolland ligger. Det ligger ned helt under Sydsjælland. Ja, det, er vi sådan opvokset lidt langt fra hinanden. Ja, præcis. Det er to ja, forskellige kulturer. Jeg er nordjyde. Nå, det er også meget langt væk fra søen og Sydsjælland. Ja, det er det. Jeg er jo handicappladser. Det er lige noget for os to. Nej, vi kører også i en smart, så det er også rart handicappet. Nej, der var jeg synes, det er handicappet. Skal vi så lige kigge, hvad der er på? Ja, lad os. Hvad kunne du godt tænke dig? Tænker meget en kompakt bil, måske eventuelt. Kompakt. Okay, så... Ved du, om de har mærket Subaru? Subaru? Subaru. Det er en meget flot bil, jeg gerne vil have fingrene i. Jamen, den tror jeg godt lige, jeg kan få snavset op til dig. Jeg skal... Okay, hvor tror du, man kan få sådan en? Jamen, har du en telefon egentlig? Ja, jeg har en OnePlus 6, tror jeg. Okay, vil du så lige prøve at tjekke din bank? Ja, jeg er inde på min bank nu. Ja, okay. Hvor mange penge har du? Jeg har 1 million kroner, og kommunen gav mig nogle penge, der jeg kommer til, fordi at de vil gerne hjælpe mig på en ny start, fordi der er skabt nogle problemer på Lolland. Har du 1 million kroner? Ja, det ser sådan ud. Jeg tror, det er statens penge. Skattekroner. Så tænker jeg, at vi lige skal gå herind igen. Det kan nok godt lige snart frem til dig. Jeg skal ikke have en alt for dyr bil. Jeg vil gerne have råd til mad og en ny min komfur er gået i stykker, så jeg skal have en ny komfur. Min støvsuger, den har også opført sig lidt mærkeligt her på seneste, så jeg skal have en ny af dem også. Så jeg skal ikke bruge for mange penge. Okay, okay, men jeg tænker kompakte ting, så du... Eller hvad? En kompakt bil eventuelt. Jeg ved ikke, om de har en Subaru. Det har de nok, jo. Rolls Royce. Hvad? Sultan. Ved du, hvor Sultan er henne? En Sultan RS, siger du? Eller? Ja. RS'en, den ligger, hvis den under Coupé'er, er jeg ret sikker på. Coupé'er? Eller hvad det er? Nej, det gør den ikke. Den ligger måske under sportsvogn. Måske. Jeg tror bare, jeg skal have en normal sedan eller et eller andet art. Sedan? Jamen, tror jeg køber den her, den så meget fin ud. Jamen bilforhandler i byen, og derfor kan bilforhandleren... Jeg får at vide, at jeg ikke kan købe bilen, fordi der er en anden bilforhandler i byen. Hvad? Når jeg prøver at købe, står der er en bilforhandler i byen. Og derfor kan bilbutikken ikke benyttes. Nå, så kom lige ud derfra. Så kan vi lige prøve at finde ham i 2 sekunder, bliver her. Ja. Er det sådan, man lige var der på game, eller hvad? Du skal kontakte en bilforhandler på din telefon under kontakter. Nej. Jamen skulle man ikke gå væk fra folk, hvis man skulle leave? Og ikke bare lige foran dem. F8 skulle quit. Man skal også få det, man er i gang med. Var det hyggeligt nok? Ja, det var grinligt nok. Ikke midt i RP-scenariet. Jamen, han hentede en, og så skrev jeg bare. Fordi jeg er lidt småforvirret. Det kan jeg jo godt. Han skrev jo derfra. Kan man ikke det? Det var under scenariet. Nej, for jeg skrev for scenariet. Nå, jamen Louis, men altså, sådan er det, hvis jeg er en skizofren dude, der ikke lige helt ved, hvad der foregår, hvor jeg er henne. Okay. Okay. Hvad hedder det? Jeg har lært andre planer. Fordi nu har Mark, han har simpelthen overtalt mig til at spille Valorant, så vi skal spille en gang, tror jeg.